Yes, vi står så i Prenzlauer Berg, et område i den bydelen Pankow. Den lidt mere moderne del, den der ligger lidt tættere på centrum. Området er meget præget af etagebygninger, lidt ældre bygninger, som muligvis har været grå før, men har fået en masse farve. Der er en masse farve på bygningerne. Derudover så er det et lidt mere hip kvarter, synes vi. Umiddelbart, når man så det første øjensindtryk, altså det er lidt pænere end andre kvarterer. Hvis man sammenligner med Kreuzberg, er det lidt pænere end det, man umiddelbart ser. Der er en masse caféer, der er både, men der er også kiosker og lidt finere butikker, som der sælger måske lidt mere luksusvarer end normalt. Der er også nogle butikker med lidt mere miljøbevidst. Der var for eksempel sådan en øko-butik hernede, som vi lige har gået forbi. Yes. Ja, så er der lidt om køretøjerne. Og de fire, der holder her, de repræsenterer meget godt Renault, Mercedes, Ford, Volkswagen. Ganske almindelige biler, som man måske vil finde i Danmark også. Det viser også, at det her måske er det mest rige kvarter i Berlin, men på den anden side er det da heller ikke skidt overhovedet. Det er sådan set helt udmærket, og et sted, som jeg tror de fleste danskere godt vil kunne finde på at bo, hvis de skulle flytte til Berlin. Derudover, så hvis man ser på trafikken her, så hvis man er ved hovedvejen her, så er der rimelig meget trafik. Her har vi fundet et rimelig stille område, måske en gågadeagtig miljø, hvor at der samtidig... Lige præcis. Hvor vi samtidig også har en okay god infrastruktur. Der kører blandt andet en sporvogn herhen til, og der er også en U-bahn, der ligger i nærheden henne, som man sagtens kan komme ind til centrum, hvis man havde lyst til det herfra. Og derudover så er det ikke så langt væk fra centrum, så man kan også sagtens gå derhen. Så generelt et ganske udmærket område, som man godt kan se har været præget af betonbygninger.